Historien om byen, der flytter sig. En gang... Okay, Emma, så bladrer du. Du bladrer, Emma. Ja. En gang... Emma, så bladrer du. En gang var der en syg dreng. Han lå i sin seng med stjerner på. Og så Emma, den anden morgen, der fik han skoldkopper. Og så sagde lærerne, hos mig snart, Thijs. Han skulle ligge med numsen. Bladrække. Nej, ikke bladrække. Og se her. Den hoppende lossøn. Hvad sker der her? Der var en mand, der gik ind i huset. En dreng, der var blind i huset. En postmand, et brev i hånden. Hvor is my stories? Jeg ser her var der en, der holdt en stikkepind. Og her var der en, der havde et notat. Hej med, og der er en mig. Hvor lige fedt det er. En fjernsyn, bladrer du af med dig. Oh yeah, jeg fik et svæve. Nej. Jeg skal se, hvor vi kommer til. Jeg ser lige her. Jeg har fuld gas i mine hænder. Jeg har fuld gas i mine hænder. Wow. Og her er historien. Der var nogle hus, der flyttede sig. Og bagefter se her. Nu, se her. Her var der en Larsen Meister. Nu er færdig. Jeg glæder mig til jule. I en bog. Okay.